De kan stå tiden og rekorden. Okay, der er fart på. Ja, forbi Kolonihavn. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak. Nej tak. Ja tak. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud det her med nu. Forbi Kolonihavn. Op over vinden. Ja, tak. Ja, og de klarer den. Nej. Okay, Julie. I har den, drengen. I har den. Jeg tror på. Ja, over. Ja. Godt klaret på byen. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Henover forbi Kolonihavn. Der var det lige. Nej. Cykle dem ned. Okay, god fart over bomben. Forbi Kolonihavn. Ja.